Vi har lagt mærke til Vild med Dans, og det er en lidt serviceoplysning til dig, nu når du ikke har haft tid til at se det i denne her sæson. Det er, der er, som om der er faldet en forbandelse ud over, ikke hele programmet, Gud forbyde det, men over deres green room, altså der, hvor danserne mødes efter de har danset og stået foran dommerne. Det er det, der hedder en decideret high-five-forbandelse, og det er som om, at den har ramt en, der har været med hele programmets levetid, nemlig Mads Vad. Prøv at se, hvad jeg taler om. Det er irriterende high-five, ikke? Ja. Og vi kan lige se den i slow, fordi det er den gode gamle. Hvem er high-five? Hvad er det, han med high-five? Ja, det er det. Er det noget? Men jeg kører lige tommelfingeren op. Og så kommer tommelfingeren, præcis. Så siger man, at det er så det eneste klip, de kunne finde. Det er lidt, eller hvor gamle indslag, det hedder, er det street. Men så kan jeg så sige, at de har problemer. For nu skal du møde den gode John Faxe Jensen. Han er jo med. Ja. Fodboldspilleren. Ja. Legenden. Ja. Nuværende træner ude fra Amager. Næh, fra Amager. Det her klip, det er fra forrige uge i Vild med Dans. Prøv at se her. Det er dumt. Ja, det skal de holde op med. Ja, du kan lige se den igen. Ja. Det er en Elming high five. Ja. Upsan. Og så lukker han den der, ikke? Ja. Og der er panik i studiet. Så tænker man, det er jo bare en enig svale. Nej, det er det ikke. Nej. For der er en forbandelse over det green room. Fordi nu spoler vi lige, jeg tror det er ugen, frem til fredags. Det er over 50, de kan danse. Ah! Først high five, okay? Ja. Prøv at alt er godt. Spil vand, gør hvad I vil, lave high fives. Smæk i fjes, og derefter vælg vand igen. Det er det, han laver. Det er en forbandelse. Ja, det er det. Jeg tør ikke high five nogensinde mere. Der er... er du klar? Der er en måde at redde den der på. Det er kun ved at give ham sådan en væltekop. Hvad hedder det? Sådan en bold? Det er det, der nu i daglig tale hedder John Faxe. Man kan selvfølgelig også være, at han skulle have fat i Dr. Mehmet Oz. Han kan formodentlig også lige kurere en high-five-forbandelse.